Aarhus Sælevent er klar med et nyt skib i flåden. Det vender her hjem fra sin første jomfru-sejlads i Aarhus Havn. Og turen var i dagens anledning gratis, da Aarhus Sælevent ved et flot arrangement fejrede navngivningen. Og den stod fru Karin Salling for. Jeg synes, det er hyggeligt. Det er hyggeligt, der er så mange mennesker, og jeg synes, det er en hyggelig ting. Det er noget, som kommer hele Aarhus og omegn også, ja, måske også udlændinge til gode, kan komme ud og se Aarhus fra havet, fra vandet. Jeg er helt overvældet over den store opbakning, der er til det. Det er vi dybt taknemmelige over. Men det viser også, at folk har en interesse for at komme ud og sejle og se byen og høre alle de spændende historier, de lidt skæve historier. Og de skæve historier var i dagens anledning lagt i hænderne på Daniel Astola. Fra den periode, som de fleste af jer garanteret ikke kender til. Sælevent Aarhus står ligeledes bag Tunøbåden. Poul Akker fortæller. Ja, og det er jo det ældgamle skib, det er postbåden til Tunø. Det var den, vi lidt ældre herrer kan huske, der stoppede omkring Samsø og satte gedebukker og køer og halm og købmandsvarer og så videre af til Samsø. Ja, og det er jo en virkelig historisk ting. Så det er en af de danske kronjuveler omkring hovedet. Dagens gratisture var populær, og Lars Hede fra Sælevent Aarhus havde travlt. Han fortæller. Ja, vi håber, vi kan komme til at sejle hele sommeren med masser af mennesker og børn og ældre og give dem gode oplevelser. Altså det er jo det handler om på det her. Det er det virkelig.